Hej, jeg hedder Emil og kommer fra ProOutdoor.dk, hvor vi blandt andet sælger TV-sko. Den her variant hedder Riva Event og er en klassisk herresko. Den er forsynet med en vibramsål, som giver dig en utrolig slidstærk sko at gå i. Der er desuden en shockpad her om i hælen, der sammen med EVA i mellemsålen giver dig en rigtig god stødabsorbering og en rigtig god gåkomfort, når du går i den. Der er også en Event-membran i skoen, som gør, at du har en vandtæt sko, som samtidig også er dejlig åndbar. Skaftet på skoen er lavet i ruskind, som giver dig også en rigtig slidstærk overdel på skoen. Den her variant og rigtig mange andre kan du finde på vores hjemmeside prooutdoor.dk. Du er også velkommen til at kigge ned forbi vores forretning på Algade i Holbæk. Og ellers hvis du har nogle andre spørgsmål omkring de produkter, vi har på vores hjemmeside, så kan du altid ringe herned eller sende os en mail.